Hvorfor er de der piger flade? Hvad? Du skal lige tage fødderne væk, Line. Ja. Hvad? Hvad skal jeg? Hvad hvis de faktisk klæder billedet? Lidt højt. Hvad? Nej. Du har ikke fået kigge nu. Det var det, du får. Nej. Må jeg læse kortet? Ja. Nej. Nej. Jo, det er. Cargo, nej. Nej, tingene. Kom nu bare. Så går det lige. Det er den der, det? Jo. Hvem er det, der? Nej, det er det. Er det ikke? Nå. Hvem er det, der har skrevet kortet? Nå, nej, det er det ikke. Det er godt. Okay, hvem der siger, at hvad det der var? Det gør ikke noget. Jeg kan se det nu. Optager du video? Hvor meget lavede det her? Hvad er det? Nå, det er ansigtsmaskara. Det er jeg stor forbruger af. We know. Jeg tænkte, du ville vide det. Jeg tager bare til større. Er det den? Nej. Nå, nej, det er den der halvøjer. Jeg tager det ikke faktisk op nu. Den der. Den er så meget. Tak, stor. Jeg skal lige dobbelt have, når jeg låser noget vel. Jeg ved ikke. Har du været halseklæd på? Det er skjule. Det er en anden trøje. Det er en rød bluse. Du går bare ej. Den er da pink på den. Ja. Du lide den? Ja. Det er godt. Hvem er det, der har købt sammen? Er det den? Hvem er det, der har købt sammen? Det er dem, der står ude på koncerten. Hvorfor er det så mega? Det er fordi, der er mange ting. Ja. Kom nu på. Jeg hader jer. Ej, er det ikke det, der er meget, så har? Det er godt, den er hvid. Ja. Ind under dine røde. Det er også på den sidste år. Ej, der tager mig pude i. Kan man ikke tage den ud? Nej, det kan godt lukke. Hvem var det, jeg sagde det til? Var det ikke dig? Med eyeliner? Jo, det var. Nej, vi synes bare, du skal have. Det var mig. Det var mig. Jeg har slået. Jo, hiv nu op. Lad mig tilbage, ja. Ja, rigtig dumme. Altså, det der var vinder, det er ikke. Ja. Jeg ikke trænge lidt under det, så. Hvad tror du? Ej, Monika, kan du huske det, da vi så i H&M? Jo. Ja. Åh, ja. Nej, du er ikke nogen dig. Du Maria ikke med? Det er faktisk ordentligt tæt på det, man kan slet ikke se dig. Jeg tror, det var, hun så jeg fik en. Ej, det gør du ikke. Ej, der er bare ting, der er lidt dumt. Hun synes, det er noget, der er noget på ferie med, ikke? Ja, okay, jeg ved godt, det er en ferie. Nej. Tak. Jeg ved,